Forza FCK. Så vi gjorde det igen. FCK vinder igen og igen. Sektion 12 er vi varme eller hvad? Siden 12-5 har vi kun været glade. Så vi gjorde det igen. FCK vinder igen og igen. Sektion 12 er vi varme eller hvad? Sektion 12 er på tilbage, når de altid Daniel Vass. byen videre blå, for det er Forza FCK. Vi maler byen videre blå, Forza FCK. Hvorfor? Vi tabte over AGF 1-0. Hvordan kunne vi det? Vi kunne have vundet. Daniel Vass, hvis du ser den her. Gør den noget bedre næste gang. Ruller. Svæver. Jover. Vi fester, vi fejrer FCK til vi sejler.